Jeg føler, det er ret sjovt, det her. Why so serious? Det er sådan et virkelig utaknemmeligt billede. Det er der. Jeg forstår bare ikke, hvorfor en kat kan være så sjov. Det er virkelig... Man skal huske at trække vejret, Torkild. Nu skal du kigge på klippet, Color Grader. Bare prøv at springe den over. Så lave nogle... Prøv at se. Det er så tæt på, som det kan være, tror jeg. Hvis du kigger på hudfarven. Det er fordi du ikke til samme menneskelige hudfarver. Så kan du kigge på ansigtet. Så... Der er et curve ned. Måske skal du ikke lige color grade på stjernerne. Måske skal du lige prøve at gå ned i sporet. Det skal du lige color grade. Og du kan trykke på klippet. Magi. Nej, jeg skal ramme den. Det er 2 oveni. Hvis du bare kopierer det fra et andet, så går du bare ind og kopierer det, så ligger den over. Du skal ikke have flere over. Du får for meget morfar, mand.